Se den her. Ja, den har faktisk ikke den gør. Hvad skal du se? Nu snakker vi jo. Vi har købt et hus. Bygning. Det er et bangehus, det her. Vi har købt et hus. Altså, det ser fucking godt ud med det der, de der glas. Er det sådan et New Yorker-stil? Altså, det er jo ikke helt New Yorker-stil, men er det ikke sådan et derhen, eller hvad man kalder det? Jeg synes, hvad det ser luksus ud, det der. Hus! Det er vores surprise til jer. Vi har købt et hus. Ja, det kan ikke se så meget lige nu. Nej. Vi har altså længe gået og vil flytte til noget større, så vi har noget mere plads. Og så vil vi altså også bare investere i noget, så vi kan eje noget. I stedet for at leje. Vi har nu boet i vores lejlighed i 2,5 år, og nu tænkte vi altså, at det var på tide at finde os et hus, hvor vi skal bo de næste mange, mange år. Starten på et nyt kapitel. Starten på et nyt kapitel og også en familie engang. Men hvor fanden er det hentet hus der? Vi fandt altså det her hus i december, lige da det blev lagt op. Vi bestilte en fremvisning med det samme. Og lige da vi kom ud i huset, så blev vi jo smaskhamrende forelsket. Allerede en uge efter vi havde været ude at se det, så skrev vi altså... Det var luksus, det hus der. Den 23. december. Så det var vores store julegave til hinanden i år. Virkelig den bedste julegave, jeg nogensinde har fået, tror jeg. Det er så nice, det her hus. Mega mange fine detaljer. Så det er også bare møg charmerende. Lidt en italiensk vibe over sig. Ja, det er sådan lidt udlandsk, og det kan vi rigtig godt lide. Det kan vi. Så vi har altså holdt det her hemmeligt i over 2 måneder, og det har været meget, meget svært. Køber alle YouTubere bare bolig på Fyn? Jeg ved, Niklas og Isabelle har købt bolig på Fyn. Rasmus Brohave bor på Fyn. Kasper Harding bor også på Fyn. Men det ligger jo sådan også et godt sted, du ved. Det er mellem Jylland og København. Værd, fordi vi har virkelig været excited og bare glædet os til at vise det. Så det er dejligt endelig at kunne komme ud med det. Vi har købt et hus. Huset især bag os, det blev faktisk bygget i 1935. Det er et par år siden, må man sige. Og så er der altså kommet en tilbygning på her, som I ser her. Det er altså kun en tilbygning, der kom i 1988. Resten af huset er ligesom herover. Og så det sidste halvandet år er huset altså blevet totalt renoveret. Så det står splinter nyt, klar til at flytte ind i. Altså alt er fuldstændig nyt. Det er så lækkert. Det er så dejligt at flytte ind i. Der er intet, der skal laves. Nok om historien på huset. Vi glæder os sindssygt meget til at vise jer det her hus. Intet, der skal laves, siger I. Sagde. Og vi håber bare, at I vil følge med i det her nye kapitel i vores liv. Deres lejlighed var i København, det var men nu, det der, vi snakker om. Det er huset, der er, ikke? Og vi har som sagt ingen møbler endnu, så det bliver jo en tom house-tour. Men så kan I lige fornemme, sådan, hvordan vores hus er, inden vi sådan rigtig flytter ind. Så nu skal vi ud og se huset foran. Så skal vi selvfølgelig ind i huset og vise jer det. Og så kommer vi tilbage til haven og alt det her. Lad os komme afsted. Det her, det er ligesom facaden på huset. Er det ikke flot? Vi har også lidt planter herude. Et grantræ. Nej, det er overhovedet et gran, jeg ved ikke, hvad det er. Det her, det er så her, man kommer ind. Hoveddøren. Og vi fik faktisk nøglen i går, så det er sådan meget nyt for os, det her. Velkommen indenfor. Og så stiller vi lige skoene her, tænker jeg. Vi stiller skoene simpelthen. Så det er her, man kommer ind. En lille entré, man kan hænge sine jakker. Jeg tænker, vi skal have et eller andet, så man kan stille sine sko. Hernede er kælderen, og det skal vi nok vise. Det er bare helt nyrende ved det hus der. Men se, der er meget mere charme med sådan et hus der. Det er jo en oldgammel bygning. Det er et oldgammelt hus. Men så har man totalt renoveret det. Og gjort det fucking spitsen, klatsen. Altså, der er ikke noget fucking pis der. Det er så meget federe. I stedet for de der nybyggerier, der bare ligner... Det er bare... Altså, der er ikke noget personligt i dem. Det er bare nogen, der bare har nyst ud på landet Excel-ark, og så bare printet det. Altså, det er sådan... Og du ved, så er der bare printet 10.000 af dem. Jeg ved ikke, hvordan de har råd til det der. Altså, nu kommer spørgsmålet også, hvad der er noget, der er det økonomisk. Nu ved jeg ikke, hvad huset koster, hvor det ligger hen. Hvis det ligger på Fyn, og hvor mange kvadratmeter. Nu har jeg ikke lige set videoen. Men jeg vil gå ud fra, at enten så koster det. Ja, det er forholdsvis nyere. Jamen, jeg er nok godt på 4 millioner for det hus der. Og de er 2 mennesker, der begge 2 tjener penge. Så der skal man sidde og tænke på, at det måske er 1 million. Eller 2 millioner for hver mand, agtigt. Det er fordi, man skal tænke på, at de bor sammen, så det er et par, ikke? Ret sikker på, at det ligger i København. Det ligner bare ikke københavnerhus, det der. Eller sådan omgivelserne. Men jeg ved sgu ikke, hvor det er henne. Men hvis man ikke sidder og tænker, at det er det billigste sted i verden, og man ikke sidder og tænker, at det er det dyreste sted i verden, det er København, Jackson. Hvor i København? Det skulle ikke... Nå, vi bor stadig i København. Nå, okay. Men det skulle ikke midt ind i København, det der er det. Det er det selvfølgelig ikke. Men hvor i København? Et eller andet sted i Storkøbenhavn. Det er toilet. Her er der bare et toilet og en lille vask. Og så kommer vi så ind i spiseområdet og køkken. Og her tænker jeg, at vi skal... Men ja, så lad os... Okay, så skal vi sige, det koster 6, så. Hvad tror I... Hvad vil I skyde det på til? Sig det i videoen. Lad os se videoen, og når vi får det at vide, så kan vi tage konklusionen, eller så må vi gøre det bagefter. Jeg synes ikke, der er noget problem med at gå op i økonomi. Jeg synes, det er mega cool, og noget, man egentlig burde snakke lidt mere åben om, i forhold til, hvad har man givet, og hvordan, altså, fordi det er jo også informativt, altså, jeg har købt lejlighed, jeg er da lidt interesseret i, hvad for et lån, de har fået, ej, det er totalt boomer-agtigt, men det er sådan noget, man, altså, det forstår jeg ikke, hvorfor man ikke snakker mere åben om, fordi det synes jeg, det er bare fedt nok. Der er meget ego. Det er da ikke noget at være pinlig ved. Okay, chat, jeg har formået at så brudt proteinpulver på, efter jeg har puttet vand i, og nu er der ikke nogen klumper i. Genialt. Kæmpe køkken her i forhold til, hvad vi har været vant til. Der er en køkkenø. Vi har noget, der hedder kukker. Så der... Kukker? Kæmpe, kæmpe kukker. Ligesom kommer kogende vandet. Og så er der bare så meget skuffeplads.
det bliver så rart at have alle vores lort her, Mika. Så har vi et induktionskomfur. Er det rigtigt? Måske. Så er der indbygget M-pad hernede i. Jeg sparer op i kontor og har lagt noget til side hver måned. Altså, jeg tror ikke, I forstår, hvor billigt det er at købe hus. Det er meget sejt, så man ikke kan have en anden kæmpe ting over sig. Og så alle de her hvidevarer, de er splinter nye, som I kan fornemme. Du skal lige kun smide 5%. Min lejlighed, den kostede 1,9, hvis jeg, altså uden at renovere, gør. Hvis jeg bare, jeg kunne nøjes med at smide. Jeg kunne ikke nøjes, fordi jeg er så ung som jeg er, og jeg ikke har så mange måneders og års indtjening osv. Men jeg skulle lige kun smide 100.000 i udbetaling. Som minimum. Det kunne jeg godt slippe afsted med. Så lad os sige, at deres hus, det koster 6 millioner. At max, så kommer de af med 300.000, og det kan man godt spare op på 2-3 år. To personer, vil jeg mærke. Plus, de nok sparer op i længere tid end det. Jamen, det er ikke engang blevet brugt endnu. Og du skal tænke på, at de har ikke fast løn. De kan bare tage mere ud i løn, hvis de har brug for det. Pakket ud, fordi alt er splinter nyt. Det er fantastisk. Herinde var det originalt tænkt som en stue, men jeg tror, at vi her og jeg kommer til at bruge det som et lækkert kontor. Stiller nogle gode skrivebord op og noget opbevaringsplads, så vi kommer til at sidde her. Kontor lige ved siden af køkkenet. Det er vel kvindernes kampdag. Godt tænkt. Arbejde. Ja, der var ikke noget sexistisk ved det der. Det synes jeg bare lige skulle blive enige om. Det var rent og skær en joke. Der tager lige afstand for mig selv. Det var en selv, der sagde, at det skulle være ved siden af køkkenet. Ikke mig. Det vil jeg bare lige... Jeg elsker kvinder. Både min mor og min kæreste. Hvem jeg elsker mest, det vil jeg gøre offentligt. Så har vi faktisk to gæsteværelser lige nu i huset. Det her, det er det ene. Og her har man faktisk også en dør ud til, så man også kan sådan smutte ud. Jeg tænker, det er meget godt, hvis vi får teenager engang, at de lige kan komme hjem. Der kan man se ud på vejen. Nogen der sådan, du ved, sådan har en godt bud på, hvad for slags kvarter det der er, og hvor dyrt det er. Man burde vel kunne se ud fra indkørslen, hvor dyrt det skulle være. Jeg vil sige, det er et vildt hus, og så rock sådan en bil der. Altså, igen chat, det handler om at prioritere, vil du have en fed bil, eller vil du have et fedt hus? Altså, jeg skal gerne bede om at skide med gulvvarme i, frem for at skide i bukserne med et sæde, der har varme i. Forstår jeg, hvad jeg mener? Jeg har tænkt mig meget for uden, at sådan forstyrrer også bare smutte ind her. Ja, det er fedt. Og så er det også bare rart at kunne tilbyde sådan, når man får gæster på besøg, at de kan overnatte ham. Du har jo en kæmpe familie, Mika. Det er rigtigt. Og jeg er familie på Bornholm. Det er smart at have et gæsteværelse. Så det her, det er køkken og rummene omkring. Så vil vi også lige vise jer vores terrasse, altan ting. Og vi har faktisk to døre her fra spiseområdet ud til terrassen. Men jamen, skal vi lige tage et kig derude? Ej, hvor er det kørt. Det bliver så rart til forår og til sommer at sidde herude og spise. Fuck, jeg vil gerne kæmpe, jeg skal besøge René til sommer, Maxa, nede i hans hus i Aarhus. Og jeg kan fandme også godt besøge dem. Fuck, det ser hyggeligt ud det sted der. Bare hygge. Det var så køkken og rummet dertil, plus terrassen. Så kan man simpelthen gå videre til den næste stue, hvor man går igennem de her gammeldags døre, de er meget charmerende. Så kommer vi simpelthen ind til det, som vi har tænkt os at gøre til vores mega lækre stue. Det er nemlig ikke det største rum, men vi har et gæsteværelse ved siden af, som vi tænker, at vi ikke kommer til at bruge. Så river vi nok den her væg ned. Det er en gipsvæg. Synes nok, de vil pille så meget ved et helt nyt hus. Vi har reddet ned, og så bliver de her to lokaler simpelthen til et langt lokale, hvor vi har sofa, kæmpe fladskærm, lounge, møbler, hygge. Nu bliver det virkelig lækkert. Hvis man så går ned fra den her stue, så går man ned ad trapperne. Altså, men hvis man har adressen, så kan man gå ind og se, hvor meget det er blevet solgt til. Men hvis de siger det, så altså, man skal ikke til at søge noget op. Så er der lækkert der. Wow. Fuck, det er lækkert, det der. Det her er simpelthen et sted, hvor vi kommer til at have et højt træ eller en stor plante. Nogle lounge-møbler, et eller andet mega hyggeligt. Det bliver så nice. Det er simpelthen den her, der linker tilbygningen til resten af huset. Og det skal også præcis i hele huset, der er der gulvvarme. Der er ikke nogen radiator, kun i kælderen. Over alt i huset. Jo, gulvvarme-snakken. Selvfølgelig vil de ikke lide det. Altså pris eller hvor de bor. Så kommer varmen kun fra gulvet, og det bliver styret med de her termostater, som er i alle lokaler. Hvor de bor. Jamen jeg er ligeglad, hvor de bor. Jeg vil bare gerne vide, hvad huset koster. Vi skal lige finde ud af, hvordan de virker. Yep. Det, der er så vanvittigt lækkert ved det her hus, det er, at der simpelthen er 7 døre ud til haven. Det her, det er kun... Altså, hvis de har købt det, nu ved jeg ikke, hvor meget det koster, det hus der, men hvis de har købt det til 5-6 millioner, eller whatever det nu koster, så er det jo fucking sejt. Altså, dyrt lige, hvor langt dansk YouTube er kommet. En af dem. Vi har nede fra kælderen af en... Umuligt, det der hus, det max koster 4. Hvis det er i København, og det er lavet sådan der, som det er lavet, der er no way, at det pludselig er lige helt nyrenoveret. To på stuen. Enten så har det været så dårligt stat, at dem, der har tænkt, okay, vi er nødt til at renovere, eller så vil det ikke give en særlig god, du ved, så vil prisen ikke være særlig god. 2, 3, 1, lige her, 4, 5, og så har vi altså også nede ved de lokaler, vi skal vise nu. Her har vi så gangen, som går ned til voksenafdeling, og der er allerede noget indbygget lys. Her kommer det første lokale. Se, endnu en lækker dør. Det her rum, det kommer vi simpelthen til at bruge til et kæmpe walk-in closet. Det kommer til at være indbygget et eller andet her. Vi har ikke lige fundet over 100% på den område, men det skal i hvert fald være vores walk-in det her, ja. Så kommer vi simpelthen... Er det købt huset helt? Der er ikke nogen, der køber et hus helt. Det er det dummeste, man gør. Til
husets nummer 2 toilet, som også er et badeværelse. Det er lige her. Vi har en lækker moderne vask. Toilet, selvfølgelig. Her skal der være et lækkert spejl, og den her. Det er så meget federe, det der hus, end alle de der andre nybyggerier, man ser. Altså, det er jo et gammelt hus, der er blevet istandsat. Hvilket vil sige, at du ved, indretningen er langt mere gammeldags, men det er moderne. Det er moderne renoveret. Ja, jeg har drømt om et badekar, så jeg er så lykkelig over, at der er et badekar. Og så har vi også et lækkert, moderne brusebad hjemme. Det er bare lækkert. Det er virkelig pænt. Altså, alt er bare sådan lidt moderne og fuldstændig nyt. Det er jo aldrig blevet brugt før, det her. Er det her ikke lidt vores favoritrum, vi skal til nu? Det er soveværelset. Altså, se lige. Hold nu op. Vi kommer til at have en seng her. Man kan vågne op hver dag og bare lukke Baloo ud i haven. Hvorfor er det dumt at købe et hus kontant? Det er meget simpelt. Et hus er nogle af de billigste penge, du kan låne. Du skal betale pengene tilbage, når du låner penge til et hus. Og de penge, du skal betale tilbage, det er nok de billigste penge. Lad os sige, du skal låne 2 millioner. De penge, du så du betaler for at låne i 2 millioner, det er nok den mindste mængde rente og tilbagebetaling, du kan have på noget som helst lån. Det vil sige, at dine penge højst sandsynligt bedre kan betale sig at have i lommen, frem for at have dem i et hus fuldt ud betalt. Så hellere investere med aktier, eller købe et nyt hus, og så leje det ud, eller et eller andet. Det kan slet ikke betale sig. Selvom der er de her vinduer, så er huset virkelig privat. Der er ikke nogen naboer, der kan kigge ind nogen steder. Vi er virkelig vilde med de her vinduer. Der kommer selvfølgelig måske til at være noget gardin, man kan trække for. Det er altså også vigtigt. SU-lån, det er sådan et par procent efter, når du er færdig med at studere. Det kan godt være under studiet, så et SU-lån, det bliver dyrt, når først du er færdig med studiet. Masser af ting. Nå, Jasmine, nu løber du igennem huset, og så jagter jeg dig. Nede til kælderen. Han tør ikke selv at gå ned ad de der trapper endnu. Som I nok også kan fornemme, når vi kommer ned i kælderen, så er den også fuldstændig nyrenoveret og beboelig. Det er en lidt stejl trappe. Og forresten noget, jeg synes er mega nice ved det her hus. Altså, hvis de har en kælder, der er beboelig, så er det umuligt, det der det kommer under 8 millioner. Hus, det er også, at der kun er to forskellige gulve. Der er det, I ser under os her, og så er der så det, I ser lige der ved trappen. Herude er der en dør, som fører op til haven og sådan ud. Så har vi et eller andet. Soda, Chris, tap os op. Og Koldbjørn også. Herinde har vi vores bryggers. Der er ingen kælder i dag, som er beboelige. Det kommer an på, hvad du definerer som en kælder. Vi har et toilet, vi har et bad. Og så har vi så vasken herovre. Problemet med en kælder, før det er beboelige, det er noget med, at der skal være store nok vinduer, til man kan smutte ud af dem. Og der skal være, en branddør. En eller anden form for sted, du kan løbe ud også. Og det er rigtig svært at etablere en kælder, uden det bliver helt bøvlet. Hvad betyder beboelige? Det betyder, at du må bo i den. Og der er rigtig høje krav for en kælder, og det er blandt andet ja, store vinduer, og så som du kan hoppe ud af, og så også branddør. Til min kælder, men hvis man åbner op, så er det altså bare... Du kan godt bo der. Du kan godt, men du må ikke. Men hvis for eksempel hvis du skal leje det ud, så må du ikke du må ikke leje det ud som beboelig kvadratmeter. Men du må godt sove dernede, men så alligevel ikke, for så er der også noget med forsikring og sådan noget, der ikke dækker, men du ved, så sådan du styrer selv, hvad du bruger det til. Hvad er det, varmeskab, hvad hedder det? Elektronikskab. Altså til at en garage, den kan også godt være beboelig. Og den er højst sikkert godkendt til det. Men spørgsmålet er, hvor koldt der bliver derude og hvor fugtigt og det ene og det andet, du ved. Jeg er heller ikke sikker på, at det er elektronikskab, jeg sagde bare noget smart. Så det vil altid være muligt at bo et eller andet sted. Du er også muligt at bo under broen. Ja, der er fugt af minimumshøjde, det er det. Og ser nemlig ikke særlig højt ud til loftet der, så det kan faktisk også godt være, at det er... Et fitnesslokale, et rum, hvor du bare kan tage ned og træne. Men vi har også overvejet at gøre det til et hobbyrum. Der kunne være et bordtennisbord herinde, der kunne være nogle hyggelige ting. Vi finder ud af det. Og nu bliver det interessant. Det her, det er det største kælderrum. Det her, det er simpelthen det største kælderrum. Og det, vi gør med det her lokale, det er simpelthen, at vi rykker Jasmins Desiree-kontor herhjem. Og så bruger vi det her lokale som et erhvervslokale, det vil sige, at vi lejer det ud til vores firma. Og så kommer det simpelthen i de første måneder til at blive brugt til at pakke tøj og sende det afsted. Og så kan man se, hvad det bliver til senere hen. Fordi mangler lidt det. Og gør det til et lokale, hvor der er bare lounge-møbler og poolbord og hjemmebiograf og alt muligt. Vi har mange idéer. Men lad os lige komme ovenpå igen. Nu er vi ude på terrassen igen, og så kan vi lige smutte et smut ned i haven. Der er ligesom sådan noget træ, der går hele vejen rundt om, hvilket vi synes er mega nice, at man bare kan gå i strømpesokker fra soveværelset og ud her, hvis man har lyst til det. Men ja, det her det er haven. Der er lidt problemer med græsset. Vi skal have hjælp til det der. Her har vi en terrasse med overdække, som er mega lækker de aftener, hvor det enten regner eller bare lidt køligere. Og her er der faktisk også et indbygget bord. Det skal vi have slippet om. Jeg bor i en kælder, men tænker sgu ikke, den er beboelig. Ja. Og herover har det er noget med, du ved, det er noget med de formelle krav, før man officielt kan sige, at du gerne må bo i den her. Du må ikke lege en kælder ud til beboelse, medmindre du ved, at den er godkendt til beboelse.
Det er i hvert fald en stenovn. Der skal laves pizzaer. Så det er simpelthen det første sted med overdække. Men så har vi simpelthen en terrasse mere. Der også bare kommer til at være havemøbler på. Vi kan sidde her det er virkelig godt hus, det der. Grille med familien. Det er bare dejligt. Der er godt med plads udenfor i hvert fald, ikke? Ja, og vi har jo haven. Det ligner virkelig ikke et hus, det kunne det kan noget. Jamen, at renovere et gammelt hus, det kan så meget. Man skal slet ikke bede om det andet der. Rundt om soveværelset, der finder vi også en sti, der går hele vejen ned til indkørslen. Der er bare så god plads. Prøv at se. Og vi, altså også den her søjle. Den her søjle elsker jeg. Jeg elsker søjlen. Den er også fed, Mika. Ja, inden jeg lige viser resten, så skal vi... Den er også fed, Mika. Selvfølgelig lige se huset i hele billedet fra haven, for det er altså... Det er simpelthen vores nye hus! Det er simpelthen bare betegnet som et disponabelt rum. Der er også god plads. Det, som der virkelig er fedt, det er, at jeg virkelig går op i kvaliteten i det hele. Selv det her skur har de af en eller anden grund lavet trælags isolerede vinduer på. Det er ikke noget, man plejer at gøre. Der er simpelthen noget eksklusivitet over alt på huset, og det elsker vi. Noget, vi ikke helt forstår, det er, at vi har fundet sådan et... I må jo skrive i kommentaren, hvis I ved, hvad det er. Det ligner sådan noget hønsebur. Der er sådan en kæmpe bur herinde, og vi kan ikke finde indgang til det. Det finder vi ud af. Enten så får vi nogle høns, eller så river vi det helt ned og gør det til en endnu flottere have. Skriv i kommentaren, hvis vi skal have høns. Nej, stop. Stop. Og her har vi så sådan endnu en gang ud til, og der tænker jeg også, at vi skal have sat et eller andet hegn op, så Baloo ikke kan løbe ud på vejen, så han bare kan løbe frit rundt. Og stien går hele vejen. Men over træ, det tror jeg, det jeg lige... Jeg synes virkelig også, der er noget hyggeligt over, der er så mange træer og sådan meget gammelt. Men mindre renovering så også indgår i det der tilbyggelseshus. Nybyg, firkantet græsplæne. Der er virkelig noget hyggeligt og charmerende over den her. Der er noget charmerende over det hele, og også huset med det røde tag. Det kan vi godt lide. Der er personlighed over det hus der, og det spiller. Yay! Det er simpelthen huset. Vi håber, I kan lide det. Vi elsker det. Og vi er meget taknemmelige, både over for Gud og over for jer som følger. I er seriøst de bedste. Vi håber, I har lyst til at følge med i resten af vores spændende nye kapitel. Glem pludselig at sige, hvor stort det var. Huset det er 286 kvadratmeter med kælderen. Men ja, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i den her Reveal Tomme House Tour. Det var dejligt at få det på en eller anden måde ud af verden og kunne vise jer det. Vi skal selvfølgelig huske at sige, at hvis I finder ud af, hvor vi bor, eller nogle af jeres venner ved, hvor man bor, man skal aldrig opsøge YouTuber. Det vil sige, at vi gider ikke at se, at folk kommer hen til vores adresse og kommer hen og banker på, eller står ude ved gaden og stiger ind. Vi har et privat liv, og det skal I respektere. Men husk det, lad være med at komme forbi, bare fordi I ved, hvor man bor, okay? Men i offentligheden kan I selvfølgelig altid komme hen og spørge om billedet. Men tusind tak, fordi I så med. Inden vi lige slutter videoen, så skal I selvfølgelig lige have nogle mega sprøde klip af vores hus. Og det får I lige her. Sygt det der, mand! Det der, det er et fucking pænt tal, og det er fucking sygt, at to YouTubere på henholdsvis 24 år og 21 år har haft muligheden for at købe det der. Det er fucking sejt. Men fordi at de bor i København, jeg vil aldrig, hvis jeg havde nu er de så kærester, Mika og Jasmin, gift. De er gift. Og lad os sige mig og Aya, du ved, vi tjente det samme. Vi havde også stor YouTube-kanal sammen og det ene og det andet. Vil vi kunne låne så meget der for at købe et hus i Nordjylland? Nej, det vil vi ikke kunne, fordi at du har bare mere lånekapacitet i København og omegn, fordi at man ved, at bygningen og så videre, eller bare beliggenheden er mere værd. Så du vil automatisk set kunne låne et par millioner mere. Mine forældre for eksempel, de har ikke haft mulighed for at låne mere end 5 millioner. Og de havde et hus, de har betalt af på, du ved, de har betalt af på huset i mange, mange år. Men de kunne ikke låne mere end 5 millioner. Og så ser de casually et eller andet helt nybagt forældrepar i et eller andet bolig til halsen eller whatever. De er udenfor i forstaden i København, der kan de bare købe bolig for 5-6 millioner. Og du ved, de er lige blevet færdiguddannet. Og de skal ud og have et hus for første gang. Det er sådan helt, du ved, det er sådan, det, der sidder mine forældre i hvert fald og tænker sådan, okay, det er sgu da uretfærdigt, de kan låne så meget. Men det er bare fordi, at du kan låne mere i dyre områder, fordi at området er dyre, fordi beliggenheden smider god nok klat over prisen. Så de vil nok kunne låne for sådan noget 5 millioner, bing bang, ikke? I Nordjylland, hvis det nu skulle være, tror jeg. Men det er stadig sygt, det der. Altså, jeg er sådan rimelig transparent med økonomien bag mit hus. Jeg kan lige prøve at logge ind på min netbank en gang, og se, hvad jeg giver for mit. Jeg synes ikke, der er noget galt i at, altså... Jeg lever af at lave YouTube, og jeg lever af at streame. Jeg synes sgu, det er sejt, at det er, at jeg kan have min egen lejlighed og betale af på den. Jeg synes, det er endnu mere sejt, at jeg næsten har købt et hus for millioner som fucking YouTuber i den alder der. Det er jo fucking goated. Jeg har lånt penge i min bil, og jeg har lånt penge i mit hus, eller min lejlighed. I kan se her. Lånet størrelse, det er 1.400.600.000. Og så frem til den 1. eller den 31. december, der skulle jeg så betale 13.883. 2700 dem er rente, og så 1100 er ligesom det, som jeg betaler af på lånet, kan man sige. Og igen, hele 2022, så ved tredje kvartal, der skal jeg sikkert betale lige omkring 14.000 af på mit lån. 2.500 går til renter, 11.500 går til at betale af på lånet.
Så det koster mig lige rundt regnet 800 kroner om måneden for at have mit lån. Nu har jeg så et lån, som har en eller anden fast rente de næste 5 år i hvert fald, tror jeg. Men se, renten den bliver lavere og lavere og lavere. Ydelsen den bliver det samme. Så du ved, jeg har råd til at betale mange renter her de første par år. Og du ved, så her til sidst, der kommer jeg ikke til at betale en skid i renter. Og I kan se her, chat. Så jeg, for mig, for at jeg skal låne 1 million, eller cirka 1,5 million, der koster det mig cirka 130.000, eller 150.000 kroner at låne de penge. Så du ved, det er 10% af huset, jeg, eller det er 10% af det, de penge, jeg låner, jeg ikke får at se igen. Men, hvis vi tager det og dividerer med 30, og så 12, i snit koster det mig 400 kroner om måneden at låne penge. Hvis man sidder og tager det her ark her med de lån her som eksempel, så kan man jo så, du ved, omlægge lånet, og der er noget friværdi og lidt af hvert. Så der er mange ting, man kan lave frem og tilbage der, det er lidt mere avanceret. Men i snit koster det 400 kroner om måneden for mig at bo her. Og så er der så er der skatter. Der er vand, og der er varme, og der er strøm. Det kommer så oveni. Så din husleje i princippet 5.000 kroner. Nej. Altså, det kommer an på, altså tager du udgifter, så som vand og varme og sådan noget med. Jamen, så er min husleje jo på under. Jeg har så nogle skatter, jeg skal betale, og det ligger nok på omkring 1.500 kroner. Men så koster det nok 2.000 kroner for at bo her om måneden.